Med din Artisan Food Processor kan du lave denne aubergine- og kikærte carbonata med urte ricotta crostini. Hvordan gør du? Skær 2 auberginer i 4 lige store stykker. Sæt foodprocessoren på hastighed 1 og skær 2 auberginer i tern med ternskærersættet. Opvarm 2 spiseske olivenolie på en pande og steg auberginerne møre. Hæld væden fra en dåse kikærter på 400 gram og skyld kikærterne under koldt rindende vand. Hak 2 stængler bladselleri fint og 2 kviste mynte. Bland kikærterne og sellerien med 2 spiseske gyldne rosiner. Tilsæt de stegte auberginer. Krydder med salt og peber og en spiseske hvid balsamicoeddike. Kom 375 gram cocktailtomater, et pillet hvidløgsfed, 1 spiseske rødvinseddike og 2 spiseske olivenolie med citronsmag i miniskålen. Krydder med salt og peber og hak fint på hastighed 1. Kom tomatsalsaen ned i auberginerne og rør rundt. Lad det stå ved stuetemperatur, så aromaerne kan udfolde sig. Bland 4 spiseske ricotta med 2 eller 3 teske frisk pesto i en lille skål. Skær 4 til 6 skiver ciabatta og rist dem. Smør urtericottaen på de ristede ciabatta-skiver. Arranger carbonataen på tallerkener og server crostinierne til.